Yes. Den amerikanske identitet. Hvis vi skal beskrive den amerikanske identitet i dag, så kan vi beskrive den med ord som The American Dream, som der går ud på, at man kan kæmpe sig op fra ingenting til at være den rigeste bilforhandler måske. Og så kan vi også beskrive den med patriotisme, altså de har den her nationalfølelse, og de virkelig holder af deres land. Og så kan vi også beskrive den med, at de er et meget, meget troende folk, hvis vi kigger generelt på det. Og alle de her identitetsbegreber, vi har brugt, eller til at beskrive deres identitet, det kan vi simpelthen beskrive mere eller mindre ud fra en lang række historiske begivenheder, der er faldet til den amerikanske historie. Hvis vi nu tager udgangspunkt i de første amerikanere, der kom til, eller som vi kender i dag, faktisk englænder, så kan vi tage udgangspunkt i Mayflower, hvor der var nogle folk, der sejlede fra England, som sagt, og de simpelthen kom hen til USA, og ved at rigtig, rigtig hårdt arbejde, så fik de så noget, så kunne de overleve den her rejse her, og kunne de sørge for føde, de kunne sørge for, at de kunne tjene nogle penge, blandt andet med, at de fik sået noget te. Og det var rigtig kendt for, at der var ham her, den hårdt arbejdende, og så var der ham, den troende. Og det kom lidt over hinanden med, at man troede rigtig meget på Gud, samtidig med, at man var hårdt arbejdende, og man ikke flossede med sine penge, eller man ikke hvad kan man sige, var ren. Og det kan vi simpelthen beskrive med, at i dag de er stadig meget troende med, at det her med at tro og arbejde, det er det rigtige. Så hvis vi kan snakke om frigørelsen af USA, og om den her liberalisme, det de har, hvor de er meget mod regeringen, går ind og tager handling, så kan vi forklare det med, at da de første folk kom herhen, der var de hårdt beskattet, efter de begyndte at sælge meget te blandt andet. Der var hård beskatning på te, og amerikanerne fik simpelthen igennem en lang række kampe kæmpet sig frem til den her frigørelse af USA, The Declaration of Independence, i 1776. Hvor at på grund af, at de var holdt nede med så hård hånd, og at de simpelthen fik kæmpet sig fri, så vil sige, at de var fri for den her beskatning her, den her kontrol, som regeringen tog, så stadig i dag ser vi, at de har den her liberalisme, hvor de simpelthen ikke vil højest beskatninger, er de simpelthen meget imod, hvis vi kigger generelt på det. Og i det hele taget, at regeringen tager handling. Yes, så hvis vi kigger på det sidste, ekspansionen mod vest, som der så skete efter The Declaration of Independence, hvor at man simpelthen kunne gå ud over de her grænser, som englænderne havde sat, hvor man kun lige havde sat mod østkysten af USA, og længere måtte man ikke gå ud, så er man en bred ekspansion mod vest, eller en stor ekspansion mod vest, hvor et folk simpelthen vandrer og igennem USA mod vest, og de simpelthen har den her manifest destiny følelse, hvor de føler, at de har det rigtige, de er de troende folk, og de vil lære folk om det her demokrati, og de her ting, som de har fundet på i deres, utopi. Og sidenhen, så kan man blandt andet tage udgangspunkt i Kennedy, mener jeg det var, som der kom frem med en tale, hvor han står med hovedet mod vest, og siger, at bag ham, så for mange år siden, så vandrede folket, det amerikanske folk, igennem her, og får se, hvad der er blevet til i dag, og han står med hovedet mod vest, og symboliserer, at den her vandring, den skal fortsætte, og det her simpelthen mod østen, kan vi så regne ud, altså mod Asien, at der er mange steder der, der mangler den her frihed, og det har vi jo blandt andet set i dag, at amerikanerne er gået ind i mange lande og prøvet at hjælpe blandt andet Afghanistan og mange andre lande. Så det var lidt om USA.